Danmark skal melde sig ud af MGP. Kristendemokraterne har vist en tydelig utilfredshed efter Melodi Grand Prix i lørdags. MGP er ikke længere en uskyldig musikkonkurrence, men en stærk politisk show, der er blevet kapret af homoseksuelle kræfter, der ønsker at udviske enhver forskel i køn og identitet. Sådan lyder det fra landsformand Stig Grenov fra Kristendemokraterne, som vil have, at Danmark skal trække sig ud af den konkurrence. Showet er blevet udlagt som en sejr for tolerance, men det var det slet ikke. Vinderen, han, hun eller høn, tog showet og misbrugte det til en politisk manifestation. De har voldtaget showet og proppet det ned i halsen på os andre. Landsformanden for Kristendemokraterne, der har været repræsenteret i Folketinget siden 2011, mener, at showet ender med at skabe homoseksuelle i Rusland. Hvis publikum hører det der buråb, så bliver det skubbet væk. Hvis man vil ændre noget, så er man nødt til at have dialog. Og det har man ødelagt nu. Showet er blevet ødelagt. Stig! Kom tilbage! Kristendemokraterne foreslår, at Danmark nu melder sig ud af sangkonkurrencen og fremover for eksempel bruger pengene på at bekæmpe forfølgelse af minoriteter.